I er geniale. Du er ikke sej. Hallo? Ja? Hvad så? Jeg tænkte bare, om du havde planer næste uge. Nej, ikke noget særligt. Hvorfor? Det er bare, om du har lyst til at... Hej, hvad så? Hej. Hvordan går det? Det går godt. Det ser dejligt ud. Tak. Kom så, Lasse. Tror du ikke, du kom? Jo, selvfølgelig. Ja, fedt. Vil du se det? Skål. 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 Skål alle sammen. Skål. Skål. Ja. Ret god. Hold da op, Lasse. Wow. Okay. Okay. Fy for satan. Måske du også lige skal slappe lidt af. Lasse, skru ned. Du ødelægger højtalerne, Lasse. Jeg har jo planer næste uge, mor. Mine øjne er på stilke, du har møgbeskidte fødder, hvorfor danser? Lasse, du skal være her lige nu. Prøv at se det. Prøv at se det. Lasse, du skal så meget have været her. Hey bro. Ej, Lasse. Hey. Ej, hvor er det godt. Hej mand. Hey. Ja, så hvad skete der? Ja, hvad skete der ikke? Ja. Bobleplads! Bobleplads! Hvad er det nu der? Kæmpe bobleplads. Hvad sker der? Fedeste aften. Ja, det var. Jeg kan slet ikke. Luca. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Du var en chef. Okay? Er de ikke søde? Mega. Du skulle have været der, Lasse. Ja, hvad? Jeg går rundt om hjørnet. På rulleskøjter kommer vores gamle rektor, Karen Lise. Nej. Det blev fuldstændig om den aften i sommer. Så er du med det samme. Det er som om, vi er der igen. Så Lasse. Hånd, det er nu. Nej, baronen. Det er løgn. Baronen! Nej, for satan. Hvad så? Hej venner, kom! Tak for sidst. Hold da op. En aften, var. Guys! Hvem er det? Luca. Går det bedre med din mor? Ja, det gør det. Luca! Det gør mig virkelig glad. Luca, hvad er der med din mor? Hvad er der med Lukas mor? Lad os lige trække vejret sammen. Ja. Kom. Hvad laver I? Er det for noget, der ser mærkeligt ud? Hvad laver I? Jeg er nødt til at gå nu. Nej. Love you. Bobleplads! To. Og så er du sikker der. Jeg synes Gud. selv, jeg er ret god. Du har da fået en tatovering, Alma. Jamen, det har vi da alle sammen. Er I det? Ja. Hvad er det? Det er et bobleplads. Og du kan drikke dem. Kan jeg godt se. Det er så fedt. Ja, det kan jeg godt se. Det gør jeg seriøst nogle gange. Ja. Ja, jeg fik jo et investeringstip den aften. Ej, hvor fedt. Ja. Lidt upraktisk musik. Sofus, din bog har solgt mere end nogen anden forfatter. Ja. Hvad er din hemmelighed? Jamen helt konkret, så handler det jo om en livsændrende aften, som ændrede alt for mig og for mine venner. Okay. Okay. Så se. Der har vi den. Bad boyen. Er du en del af boblepladsgruppen? Ja, det er. Det er han ikke. Det er ham, der drak sig stiv og gik kold. Alma, min smukke, vidunderlige kone. Og med vores lille Bob i maven, så kan jeg ikke lade være med at tænke på den magiske og fantastiske aften, vi havde sammen alle de mange år siden. Kan I huske det? Bobleplads! Hvor sjov. Altså, kan en aften være? Pænt episk. Okay, wow. Jeg har fundet mit livs kærlighed, og hun er blevet gravid. Du er blevet bedste venner med baronen. Lasse. Lad mig gætte den her kage. Det er en opskrift fra den geniale aften. Fra den store, legendariske aften. Er det ikke? Ja, jeg tænkte sgu nok. Nej, Lasse. Lasse. Please. Lasse, vil du godt slappe af? Hvad med færdig? Sig mig, jeg er legendarisk. Sig mig, jeg har en legendarisk aften. Alle sammen her, afslutningsvis, udbringe en skål til min smukke, dejlige og fantastiske kone. Lad os skåle i bobler. Skål! Skål! Skål!
Tak. En pakke til Lasse. Ja. God dag.